Der var engang for længe siden en meget sød pige med hår sort som næn. Hendes mund var rød som et kirsebær, og hendes hoved var hvid som sne. Snehvide. Brødrene Grimm var nogle rigtige røvhuller. Det var røvhuller, og jeg kan vide det, fordi jeg er den 8. dværg. De skrev mig ud af eventyret. Syge dværge var nok set i. Ham 8. ham med pukkel. Ham har vi ikke brug for. Ja, men bare rolig, vi er jo politisk korrekte. Vi skal finde på et nyt eventyr, som du skal være med i. Ja, den har jeg hørt før. 20 år har jeg siddet og ventet på det. Men i det, så søgte jeg job hos Victor Hugo. Men han havde allerede fundet en anden til sin forbandede klokke fra Notre Dame. Brødrene Grimm var løgner. Lille Harald. Lille Harald, har I nogensinde hørt om Lille Harald? Lille Harald var broren til Hansel og Grete. Men Lille Harald blev i ovnen hos heksen. Det fortalte jo ikke vel? Ja, men så det nu kan man have det ikke fortælle børn. Som om man kan skjule virkeligheden for børn. Hold Helle! Hold Helle! Senere giftede hun sig med Jægen. Men Jægen var 40, og hun var bare 14. Det er jo forbudt ved lov. Det fortalte jo ikke vel? Og hvis ægteskabet havde fungeret, men ikke sådan. Lidt senere fik Jægen sit skæg farvet blå. Det fortalte jo ikke. Nej. Alle de der eventyrsforfattere, de var aldrig fulde af løgn. Charles Perrault. Han som skrev om Askepot. Askepot var egentlig lesbisk. Hun begyndte med ham prinsen, fordi hun var misbrugt af sin onde stilmoder. Men det var faktisk feen, hun var varm på. Det fortalte jo ikke, vel? Klods Hans, han var autist. Senere fik han job som kulturminister. Det fortalte jo ikke, vel? Den lille havfrø druknede sin prins og begyndte på ny i en grotte i ørnen. Men Aladdin bin Laden. Nej, alle de der eventyrsforfattere, de var alle fulde af løgn. Og jeg kan vide det, fordi mit navn er Pinocchio.